Hos Sponsen B-Center har vi travlt for tiden, og cyklerne de vælter ud af butikken. Vi har ikke mange cykler tilbage, men vi har stadigvæk nogle rigtig, rigtig gode bud. Blandt andet den her Scott Genius custom build, som vi selv har bygget op med en af stumper fra øverste hylde. Den vejer ikke mere end hvad en aggressiv XC-raket gør. Så vil du have en cykel, der kan alt og samtidig ikke vejer noget, heller ikke er den billigste, så er det her et rigtig, rigtig godt bud.